velkommen til part 2 af vores toårsdag. Vi er på vej med Fut-Fut-toget til Aarhus. Julia og mig. Og by the way, så har vi fået pakket lidt tasker. Man kan godt se, hvor meget klar der er vant til at pakke småt. Og vi har pakket, fordi at vi skal nemlig hjem til Niklas i morgen, fordi vi skal med overnat i Aarhus. Yep. Så ja, og jeg ved godt, at vi sagde på vores part 1, at det var, at vi ikke havde så mange penge og sådan noget, og det ikke sådan blev det helt fancy noget. Og den her gang, der blev det heller ikke det helt fancy hotel, fordi vi har valgt at bruge de penge på at hygge os ind i Aarhus i stedet for, og så bare finde et billigt hotel. Det er også bare noget, man skal overnatte på, jo. Og den anden gang, så kan det være, at vi bruger de penge på hotel, og så var vi ikke sådan hygget så meget. Man kan jo ikke leve luksus, så vi kan jo både have luksus hotel, og leve luksus med at spise ud og sådan noget. Jeg har valgt at finde et billigt hotel, og det er Cabin Hotel. Ja. Vi skal på et Cabin Hotel i Aarhus, hvis nogen kender det. Jeg har også været der sammen med Ruben. Og så er Ruben faktisk også i Aarhus lige nu. Og vi skal mødes med ham lige hurtigt, fordi han skal videre til Aalborg. Så han kommer bare lige for at sige hej. Så han kommer nok også med i den her video. Så ja, så render vi med at filme videre, når vi lander i Aarhus. Vi har bare lige nogle små ting, vi skal, men vi filmer videre, når vi er deroppe omkring. Så er vi lige stået af, og vi er i Aarhus nu. Jeps. Og nu er vi på vej hen for at finde et landskab, så vi kan få låst alle vores ting ind, fordi vi kan først tjekke ind på hotellet, sådan der ved en trætiden, tror jeg det var. Så der har vi et par timer, hvor vi skal brænde af. Og klokken den er sådan 12 nu, så vi har sådan 3 timer, ja. Så vi gider ikke gå rundt med alt det her, så vi prøver lige at se, om vi kan finde et skab, som vi kan få alt det her låst ind i. Hvad har du at sige til vloggen? Vi er i Aarhus. Det er meget klart endnu en gang. Dog skal jeg gerne. Nu kan YouTube lige få at vide, hvad Ruben og Niklas har imod hinanden, så vi altid får at vide på vores live. Hvad har I imod hinanden? Ingenting. Jeg er lige glad. Folk de spørger mine bedste venner. Er I det? Nej, altså vi har ikke noget imod hinanden, men det er fordi sådan. Vi hader heller ikke hinanden. Ja, men de kan godt snakke sammen. Ja. Ingenting, det er herrestigt. Okay. Så ja. Og så spørgsmålet til dig. Har du noget imod, at mig og Ruben vi sover sammen? Prøv at sige til jer en million spørgsmål. Ravne ligeglad. Okay, hvem er det, mig og Ruben vi er så meget sammen? Er det noget? Ravne ligeglad. Ravne er en høstblom. Godt, så ved I det mennesker, så lad være med at spørge. Ja, så vi har lige stoppet herinde på Burger King her, fordi at Niklas han opdagede de her kastelavnsboller, burger og ting, som de vi tænker... De var der sidste år. Ja. Ja, vi har ikke fået smagt dem endnu, så vi tænker, at vi lige vil lave en taste test på dem. Og den ene der med, det er en ene, der, som man kan se her, det er normal, og den anden der med jordbær. Så ja, vi tænker at bestille en af hver, fordi så kan vi lige smage, hvilken en der er bedst. Ja, så kan vi lide op i dag. Så vi åbner dem lige. Værsgo. Og de ser egentlig bare sådan her ud. Det lugter utrolig meget kardemomme. Okay, hvad kan I starte med? Lad os bare begynde med den med jordbær. Okay. Ja. Det er videre tør brownie på tør bolle. Two hours later. Ja, meget tør. Ikke så, den smager sådan lidt af de der varme hvider. Der er også meget kardemomme i. Ja. Lad os prøve den her. Samme resultat. Ja, den er nok lige så kedelig, bare uden jordbær. Den bliver altså gået nemmere over. Jeg synes faktisk, den der er lidt bedre. Smagen i den der er bedre, men den her den er sådan ikke så tør som den der. Jeg synes, vi tog lige tør. 0 ud af 0 herfra. Ja, det er nok heller ikke en, jeg vil sådan have igen, så jeg giver sådan nok 1 ud af 10. Ja. Så har vi lige fået sendt Ruben afsted. Yep. Han skulle til Aalborg med hans ven. Så ja, nu er vi på vej ind i Broens Galleri for lige at kigge derinde, og bagefter så tænker vi at gå udenfor.
Vi skal også i biografen, ikke fordi vi har planer om at se noget, men fordi at vi vil gerne have oprettet det der abonnement, det der til 230 kroner om måneden, og så kan du egentlig se alle de film, du vil, og ja, du kan egentlig bare gå gratis ind. Altså, det er så smart. Altså, virkelig. Ja, altså, du kan bare gå ind. Hvis nu vi tænker, at vi vil gå i biografen i dag, du behøver ikke engang købe en billet, du kan bare gå ind. Men det gælder så kun i Nordisk biograf, så så ja, men jeg kan, hvis du er lige så filmnørd som mig og Niklas, så kan jeg i hvert fald anbefale det. Det er kun 229 om måneden. Så ja, men nu vil vi kigge lidt rundt herinde, og ja. Så stødte vi lige på gammel Besse her. Så det var sgu hyggeligt lige at møde dig. Har du nogle par ord at sige til gammel Besse? Bedste teleselskab. Ikke reklame. Nej, men det er et godt teleselskab. Ja. Synes vi i hvert fald. Yep. Okay, så en vild, vild update herfra. Mig og Niklas, vi gik fuldstændig i panik. Yep. Fordi at Niklas lige stod og snakkede med en eller anden, bonge, fordi vi har lige været hen og låst vores, ting ind i det der skab, der er ved banegården. Mm. Og jeg havde ikke nogen bonge, og han havde heller ikke nogen bonge. Så jeg gik sådan helt i panik. Og så måtte vi til at ringe, jeg gik hen til 7-Eleven og alt muligt, og sagde, at vi havde glemt den, og ja, helt i panik. Og så var der sådan et nummer, der stod der, og så kunne man ringe til nogen. Og så viste det sig, at vi faktisk ikke engang havde taget selve bungen i maskinen, så de kom og afleverede den til os. Det var rent held. Fordi rigtigt, så skulle vi have betalt 125. Ja, vi var mega flinke, så vi har bungen, og jeg har også taget screenshot af bungen, så ja, heldigt. Nu tænker vi at gå ned i byen lidt og gå lidt rundt dernede. Gå rundt og gå lidt på nogle mennesker og nogle butikker. Vi tænker også at tage ind i Farvede Cigar, det er en af mine yndlingsbutikker. Så ja, den tænker også lige, vi skal ind i. Så vi er på vej ned til Nordisk Biograf her i Aarhus. For at lave det der abonnement der. Så ja, og vi er faktisk nu. Så det tænker vi lige at få ind og få gjort. Så kan man jo lige, når vi er derinde, lige se, om der er nogle spændende film, der kører i dag eller i morgen eller et eller andet. Jo, det er jo meget spændende at se jo. Hvad må der håbe? Jeps, så kunne vi da også tage biffen jo. Det er jo meget hyggeligt. Og det skal lige siges, at jeg har aldrig været herinde. Så fik vi vores Limited Edition op at køre. Det tog godt nok lang tid, fordi jeg havde ikke nogen profil derinde, så det skulle lige oprettes og så videre og så videre. Så hold da op, men nu har vi fået styr på det hele. Og nu er vi inde i Farvede Cigar, en af mine yndlingsbutikker, lige for at kigge lidt rundt. Ja, så er vi lige inde i Normal ved hårfarverne, selvfølgelig. Det er jo mit sted jo. Yes, og nu er Clara blevet så vanvittig, at hun vil til at bestille gul og orange. Ja, fordi at ja, jeg har lidt nogle planer med mit hår. Det er vanvittigt det her, ren vanvittigt. Så hvad det bliver for en farve, det må vi jo ind med at se i næste video, men lad os sige, at jeg skal i hvert fald have et par farver, og nogle af farverne, som vi så gul, kunne man altså ikke lige få her, så den bliver altså bestilt over nettet. Så ja, nu skal jeg på hårfarve shoppetur, men allerførst så skal jeg have fat i en afblejning, fordi det her, det skal væk, og det bliver meget spændende. Så er vi lige kommet ud for Normal af, og jeg fandt en masse hårfarver, og så fandt jeg ud af, at det, som vi skulle købe over nettet, det var 100 et eller andet. Ja, ungefær. Ja, så ja, men jeg tænker at vende mig at købe farverne, for det er lige nu, det gider ikke stå og bære rundt på dem, så det kan være, at jeg køber dem senere i dag eller i morgen, inden vi tager hjem, fordi jeg gider ikke sådan at bære på dem nu her, men sådan, ja, men nu vil jeg i hvert fald prøve at finde indgangen til vores
hotel, som vi åbenbart har fundet, der ligger helt deromme bagved. Ja. Hvad finder du? Det ved jeg ikke. Er der noget spændende derinde? Nej. Nej. Ja, så fandt vi indgangen. Ja. Så nu er det bare ind og tjekke øen. Så jeg håber på, at I kan finde mig. Jeg kan ikke finde min mail, hvor jeg har booket, så det er jo meget fedt. Og det var som sagt, her mig og Ruben, vi var sammen. Det er også herinde på YouTube, så... Niklas han vil til at logge på internettet, selvom vi har fri data og fri wifi. Men her har vi vores værelsesnummer. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad for et værelse mig og Ruben vi havde, men ja. Nu er det bare ind, og så er det op og se hotelværelset. Det bliver meget spændende. Og det plejer altid at være mig, der filmer, når der er Niklas går ind, så jeg tænker, at den her gang, så bliver det Niklas, der filmer mig, der går ind. Og nu skal Clara musen til at åbne værelset. Wow, og udsigten, hvordan er den? Den er fra en skala fra 1 til skrot. En mur. Skrot! Jeg tænker lige, vi skal se the master bedroom. Nemlig puthullet. Det er bare meget, meget lille, meget, meget sølle. Men med græs, der er papir. Ikke kræft som en konge. Ja, så den ene kan gå i bad, mens den anden lige er ude og skide. Det er jo meget luksus. Yep. Så ja. Og så med egen elkedel. Så vi kan rent faktisk købe en kave i aften, skat. Ja, det kan vi. Vi har da både te og kaffe og sukker og alt muligt andet. Vi kan sidde heroppe rigtig med varm kakao. Og hygge. Og flødeskum. Uha. Ja, ja. Ja, ja, ja. Så ja, det er altså sådan her, vores værelse ser ud. Men det får vi meget mere sjov af senere, når vi får flyttet alle vores ting ind. Nu vil vi ud igen i byen og hygge os lidt rundt. Statusopdatering, det ender meget godt. Først så glemmer vi bongen til vores skab på, på banegården. Og nu kan vi ikke finde vores værelsesnummer. Vi har lige været der seriøst. Og nu kan vi hverken finde ude... Nu kan vi hverken finde døren ud til elevatoren, og vi kan heller ikke finde vores værelse. Altså, jeg er altså overbevist om, det er 468. Det var det også. Det langt om længe, efter et halvt minut, vi fandt vores værelse. Jeg skal huske, det er 468. Og nu skal vi altså finde udevejen, som vi bare ikke kunne finde. Ja. Altså, hvordan kommer man ud? Her, tror jeg. Ja, det fandt vi så efter nærmest et minut. Yo, ho. Nu vil vi til at finde et andet at spise, fordi at jeg er sulten. Okay, så status er, at vi har snakket om at tage på flammen og spise i dag. Og tidligere i dag, så var vi jo inde og få oprettet et Nordisk Plus Unlimited abonnement. Når vi kan tage ind og se film, til vi brækker os. Og vi har lige spontant købt, eller reserveret to billetter til Rom. Vi tager lige flyveren. Ja, så vi skal både i biffen i dag, og vi skal ud og spise. Så kan man bare ikke have det mere luksus. Honey, vi har lige været i Spanien, nu tager vi til Rom. Og i morgen, så tænker vi at tage derind. Good så sweet. Yes. Men Bare ren råhygge. Ja, nu vil vi gå lidt rundt i byen lidt, og... Det regner med, at vi går op i Bruns Galleri og lige kigge. Ja, se om der er et eller andet... Og ja. Måske kan vi finde et eller andet til at hygge med på vores hotel til i aften. Yep. Måske et eller andet råhygge. Og så kommer der også en lille test til senere, fordi at Niklas han har nemlig fundet de to sidste af de der YouTube-tips. Yep. Vi har allerede testet... Jasmin og Mika og Morten Mønsters, og den er faktisk også ude på vores taste-test-profil, som der kommer lige her. Så vi tænker også at filme testes, hvor vi testester alle YouTuberne. Det er det der Mix, halløjse, og så ham der Anders, hvad han nu end hedder. Ja, så det testester vi senere her på kanalen, så glæder jeg til det. Yep. Så nu er vi på vej op i byen for at shoppe lidt rundt. Ja, så er vi lige i Samsø, og Clara har lige fundet et par bukser. Godt kan lide. Det er sådan 1.000 et eller andet kroner. 1.600.
ja, de er mega fede. I kan selv lige se dem her. Ja. Det synes jeg sidder godt. Altså, det synes jeg også. Ja, så er jeg lige kommet ud fra Glitter, og jeg har købt den her lille bitte halskæde. Ja, den er mega sød. Og så var hun også mega sød at sætte den på for mig derinde, så det var også mega sødt. Så må jeg sige, at jeg er kæmpe Hello Kitty-fan og er gået i Hello Kitty-tema. Og alt det der cutie noget. Jeg har lige været inde i Foodlogger, eller hvordan man udtaler det. Og gæt hvad jeg fandt. Er det der Superstars med Hello Kitty? Jeg skal nok lige vise dem, når jeg engang kommer på hotel, men ja, det er mega cutie. Statusopdatering er... Vi har brugt en formue normalt. Niklas har lige været inde normal, og det har jeg løbet løs. Vi har lige været inde normal, vi fandt en hel masse ting, der skal taste-testes. Vi elsker bare taste-test. Ja. I kan lige vise lidt af det her. I kan bare kigge ned. I kan bare kigge her. Det er alt fra nogle chili-tips. Det bliver altså kun ham, der taste-tester det. Til engelske småkager. Ja, til til sådan nogle søde bubblegum drinks ting, som der ligner spraydåser, men det er altså sådan noget, man kan drikke. Så det er alt fra det stærke til det søde. Nu tænker vi at gå hen og hente vores ting, og så gå hen til hotellet. Og derefter så regner vi med at gå ned og spise. Vi har valgt at tage på Flammen, som jeg vist nok også har betalt, tror jeg. Det ved jeg ikke. Nå. Men vi har besluttet os for at tage på Flammen og spise, fordi at, det er jo vores 2-årsdag i dag. Jeps, og sidste gang, der blev det jo ikke lige så spændende. Nu har vi besluttet, at vi skal have en god aftensmad, og vi skal have en god dag i dag. Så vi har valgt at tage på Flammen. Der er også både all you can eat, dessert og mad og det hele. Så det har vi besluttet os for. Så ja. Og det er vi glæder os til. Jeps. Så jeg opdaterer egentlig, når vi er på hotellet. Så er vi tilbage på hotellet. Med skodudsigten. Jeps. Så ja, og som jeg jo lovede at vise jer, så skal vi lige se, hvordan mine sko så ud jo. Ja. Mine fancy sko. I skal bare glæde jer til kassen. Er I klar? Prøv lige at se. De der mega fede, altså. Oh my goodness. Okay. Er vi klar til det endelige resultat? Prøv lige at se. Altså, de er jo bare virkelig fede. Ja, dem tænker jeg på at... Tag på, når vi skal ned til Flammen, fordi så kan de også blive gået lidt med. Ja. Nu tænker jeg, at vi skal i gang med at lægge vores ting på plads og få sådan lidt pakket ud, sådan lidt, hvad man kan sige. Sådan, så det hele ikke sidder så bumpet ud. Så er vi på Flammen og klar til at spise lige om lidt. Woohoo! Og så har jeg taget mine nye sko på, så de kan blive gået lidt med. Så var vi lige heldige, at der var en plads til os, heldigvis. Ja. Så nu skal vi bare bestille, men den er jo nem nok. Vi tænker egentlig bare at tage buffeten og dessertbuffeten, fordi det kan man altså ikke lige få alle steder. Så når der endelig er dessertbuffet, så skal man også tage det. Fordi det har man ikke i Horsens, og ja, nu kan jeg ikke huske, hvad for nogle byer der ellers heller ikke er der, men det er i hvert fald mange byer, der ikke er dessertbuffet i. Så nu er vi her endelig, så nu tænker jeg også, at det skal gøres. Så ja, og så tager vi bare en vand, fordi vi skal jo alligevel have sodavand i biografen, så jeps. Thank you.
her er vores mad. Her er Niklas'. Så er vi nået til desserten. Og her er hvad jeg har valgt. Rødgrød med fløde og det der andet noget, bare ligesom for at prøve. Så er vi i biografen. Woo! Og håber på, at den der billetting, den virker. Ja, tak. Så er der cola. Så ja, I kan jo lige skrive ned i kommentaren, hvad for noget snack I plejer at vælge, når I skal i biografen. Hver også, der er det sådan ret forskelligt. Se her. Det er sådan gamle dage. Hej. Det er retro. Nej. Nå. Det er med at nyde de gamle sæder, mens man har dem. Selvom at man kunne godt bruge nogle nye, men altså. Det er det med at nyde det. Ja. Det her er nok den eneste nordisk biograf, som der ikke har fået de der sæder. Jeg tror bare, den her sal her nok. Åh, luksus gør man lige til det, hva'? Der er vist nogen, der har alt rigtigt sat sig til rette der, hva'? Japs. Nå. Vi vil bare tage toget. Og bruge 3 dage i en liggevogn sammen med et tysk ægtepar, der medbringer deres egen mad. Nej, tak. Så er vi kommet hjem fra biografen. Japs. Og hvad spændende, synes du, filmen var så? Det var faktisk rigtig god. Den er rigtig sød. Ja. Man havde virkelig også en hård fortælling. Mm, den var mega god. Så. Det synes jeg, den var rigtig hård. Mm. Men den var god. Den var rigtig god. Den kan i hvert fald. Så ja, nu er Niklas ved at undersøge noget på tv'et. Hvad der er kanaler og alt sådan noget der, om der kommer et eller andet. Som I så tidligere, så havde vi jo været i normal. Jeg har det og der er altså en hel del, der skal testtestes her. Man skal ikke bede mig om at gå ind og sige, skat, gå lige ved at have noget testtest. Rit! Det skal man heller ikke sige til mig. Jeg elsker at finde testtest. Og jeg går også fandt skidt nok. Ja. Vi kan jo lige vise lidt af, hvad der egentlig er. Den første ting, der er, det er KitKat med jordbær. Og folkens, husk Team KitKat. Pockies, det er utroligt populært lige pt. Og så har vi noget KitKat med noget... Hvedekiks. Ja, et eller andet kiks. Vi har fundet rigtig mange former for KitKat. Biscuits? Jeg aner ikke, det er, men det er en eller anden engelsk kiks. Hvor jeg bare tænkte, prøv, jeg har set min smørpålægsudgave. Og nu kommer endnu en af de ting, jeg har fundet. Jeg aner ikke, hvad det er. Det så froderen ud. Det ligner donut. Sidste ting. Det er den her. En chokoladeappelsin. Og den her, ja, de er vildt populære lige pt. Alle har nok smagt den. Jeg var heldig at finde nede i min lokale supermarked. Nemlig skatter. Find chipsene. Nemlig... Chips! Woo! Vi fandt dem! Ja, det er mest ikke flest. Jeg glæder mig mest til dem her. Den der har jeg ikke hørt godt om. Jeg har ikke hørt en eneste på TikTok, der kan lide det. Nej, min far rent faktisk fortalte mig, at jeg skulle smage sådan lidt hen af sådan en kogt skinke, du bruger en toast. Ikke hamburg, men skinke. Den er firkantet klods. Altså, jeg kan godt lide skinke, men i chipsversion, det lyder ikke særlig lækkert. Så vil jeg hellere have den her med paprika og tomat. Det lyder mere chipsagtigt. Ja, men jeg tænker også, at den her er nok noget af det sidste, vi prøver. Ja. Måske har man noget at glæde sig til, måske har man noget at ikke at glæde sig til. Så ja. Kan det være, at chipsen det måske er en top 10, men det må man jo finde ud af. Ja. Og så har vi også nogle papkrus her til drikkelserne. Så ja, nå skat, hvad tænker du egentlig, vi skal prøve først? Og så er det, fordi jeg ikke skal se, eller hvad? Ja. KitKat. Men ikke kiks. Ja, okay. Jamen, så lad os få testet dem. Jeg tror, det er en masse små pakker. Jeg har engang fundet KitKat i en kinesisk udgave i mørk chokolade. De var froderen. Men jeg kan godt forstå, at de der også kunne være meget gode med hvide kiks. Nå, jeg tænker bare, at vi kan dele den her. Ja, der er jo 2 i 1. Nå. Kombi. Jeg vil lige se, hvad farven er. All you need to sleep. Ja, okay. Den er 2 farver. Au. Jeg kan lukke den hele herover. Lugter virkelig ved. Lugter sådan lidt digestive kiks. Nå. Meget digestive. Og en anelse af Kinder. Surprise.
Ja, faktisk lidt. Skål! Kiks. Smag kinder. Med kiks. Smag en blanding af kinder maxi og digestive kiks. Jeg kan godt lide den, men det er ikke en, jeg skal have for mange af. Men den er god, så en 10 ud af 10. Den er udmærket, ja, men det er ikke en, man skal have alt for mange af, nej. Filipinos! Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg tog den bare på grund af en mærkelig pakke. Minitutter. Det er en flubber. Det lugter ikke i kat. Hvis jeg så skulle lægge den i rækkefølge, så vil jeg sige den her som nummer 1, og kigge den her som nummer 2, og Lion som nummer 3. Jeg vil tage den. Så kan vi lige huske det. Så kan vi lægge den ud her. 1, 2 og 3. Det er en 10 ud af 10 på mig. Jeg synes, vi skal prøve at smage dem her. Vi smager begge to. Lad os prøve med den her, fordi at strawberry. Ja, jeg tvivler lidt på, om den er god, men jeg kan også bare rigtig godt lide mange jordbær-ting. Men jeg ved ikke rigtig, når der er det deres krumse på. Der var også nogen uden det, men ja, jeg ved det ikke. Nå, de ser sådan her. De ser bare sådan her ud. De ligner små tændstikker. Det vil sige spisepinde. Han lugter virkelig bare jordbær-milkshake. Nå. Skal jeg prøve, at det bare kun er pinden? Kan vi godt. Ja. Ja, bare almindelige chokoladekiks. Nej, det er med at sige en billig Marie. Mm. Nå, skal jeg prøve jordbær? Jeg glæder mig ikke til den. Det er ikke så slemt, jeg har forventet. Men det er satme ikke nogen, der bare kan være andre bare. Hvad vil man så egentlig give dem i rækkefølge? Hvis du tager lejen, så skal de være porren. Så. Okay, jeg vil nok sige, jeg vil i hvert fald nok sige sådan her. Niklas han siger sådan her, og jeg vil sige, at den her skulle ligge på en anden plads. Ja, KitKat og jordbær pocket. Pocky et eller andet kan deles om anden pladsen. Nå, lad os prøve det med chokolade. Og det er jo bare en... Det er det helt originale. Ja. Dem har jeg... Æder... Fuck med genæret mange af i min karriere. Jeg elsker dem som barn. Ja. Filipino. Der var den der, den anden pind jo så bedre. Selve pinden. Ja. Men ja, det er smagen bare nu. Ja. Ja. Jeg vil nok tage jordbæren først, og så lægge den her bag jordbæren. Just den, der skal foran jordbæren. Så kan den få lov til at ligge i midten. Kan den få lov til at ligge her. Så ligger den lige i midten. Der er utroligt mange ting på andenpladsen lige nu. Beagles. Et eller andet. Det er en eller anden britisk chip. Jeg har set den som smørpålæg. Mm, det kan det være, at de smager godt med, med noget smør på, måske. Åh, det lugter af, hvad hedder det, brunkage? Lugter af de der kanelkiks der? Nå, men de ser... Fra Karen Wolf. De der kanelkiks. Alle kender de der. De der onkel morfar kiks. Jeg synes bare, det lugter af brunkage. Jo. Smager straight on af morfar. Okay. Nej, lige der unge morfar gik der. Så står vi, hvis man ikke tæller drikkevarerne med, så står vi imellem den her og KitKat med jordbær. Og hvis jeg skulle vælge, så ville jeg nok helst tage den her, fordi at den har sikkert også noget surhed i sig, ligesom dem her har. Så ja, men jeg ved det ikke. Jo, lad os tage den så. Og så tager vi, appelsinen til sidst. Okay. Så kan du få lov til at åbne den, og så får jeg, kan jeg åbne den her. Lugt det ikke, jeg skal. De andre kunne man lugte den pakke. Mm. Og vi har direkte filmet i 18 minutter lige nu. Åh! Oh. Okay, den er så helt lyserød.
Okay, what? Føles meget fedt. Ja. Og den er meget, total meget Barbie. Skål. Skål. Okay. Emma. Hvis man er rigtig glad for jordbær, altså sådan ikke noget, der smager jordbær, men sådan falsk jordbær, så kan jeg godt anbefale dem, men... Det kan jeg virkelig ikke. Nej. Den bliver meget kvalm. Ja, den den kommer længere væk end Lion. Ja, det... Hvor var det, den var? Den er der. Den får sidste pladsen. Helt sidste pladsen der. Ja, indtil videre i hvert fald. Så vil jeg hellere æde de der Lions der. Ja tak. Så vil hellere have dem frod på en eller anden koger. Lad os håbe på, at den her den er bedre. Jeg har set nogle par på TikTok taste test den her. Lad os få åbnet den her. Og det er faktisk en hel appelsin i chokolade. Ja. Yeah. Tricket er, jeg købte rent faktisk en på et tidspunkt til jul derhjemme. Og de andre var helt tosset med dem. De elskede dem. Jeg kunne også godt lide dem. Bare alt det var lys og blød. Nu har jeg fundet den i mørk. Og den er endda delt op. Den er endda delt op. Altså, kan det blive andet end godt det her? Altså, jeg kan allerede sige... Altså, de er virkelig gode til at lave det, alle de detaljerne her. Skål. Skål. Lad os håbe på, at den måske kan ramme ind i plads. Ja, måske lidt for meget appelsin, men den er god. Jeg synes, den får meget godt. Jeg synes, den er klar først. Altså, jeg vil sige, at den rammer lidt imellem anden og tredje, altså imellem de der jordbærkiks og Lions. Fordi det kan også godt blive lidt for meget appelsin. Jeg synes, det er fint. Jeg går lige, når det rigtig skærer igennem. Godmorgen, og... Velkommen morgen. Til en ny dag. Ja, faktisk. Vi har lige tjekket ud af hotellet, og vi står lige nu med alle vores ting. Ja, tak. Så nu er vi på vej hen til banegården for at få dem låst inde igen. Det og så tænker vi egentlig bare at gå rundt her i Aarhus. Og jeg tænker nok, hvorfor vi ikke bare får dem opbevaret på hotellet. Fordi et, bagageområdet er lige ved banegården. To, ja. Vi skal lige den vej, når vi skal hjem af. Ja, så i stedet for at gå hele vejen tilbage hertil for at gå ned på banegården, så vil jeg lige så godt bare tage det hele på banegården. Ja, godt være, det koster et par kroner, men fuck det. Ja, og det kan også godt være, det koster penge derinde, men ved. Men ja, vi skal først med tog i aften klokken 9, så vi har hele dagen. Ja, så hvad vi kommer til at lave i dag, det er jo meget spændende. Så, vi har snakket om rigtig meget. Ja, både biografen og street food og det hele, så det, det bliver meget spændende, så følg med. Det skal nok blive sjovt. Ja. Så har vi fået afleveret vores ting, og nu er vi i Bruns Galleri. Yep. Og tænker på at gå ned og spise noget morgenmad. Ja, jeg var live her tidligere, hvor der var nogen, der skrev nogle gode idéer til morgenbrunch. Og der var nogen, der anbefalede den her. Jeg ved ikke, om nogen af jer, der kender den. Vi har aldrig været derinde før, så det tænker vi lige, at vi skal prøve. De har egentlig mange gode retter, og så jeg også, at de havde nachos. Mums. Men ja, vi tænker bare til den der morgenbrunch. Så er vi blevet færdige med at spise. Og det var rigtig lækkert. Mega lækkert. Ja, det kunne vi godt finde på at tage ind igen. Jep, og nu er vi på vej ned til magasin. Så. Så er vi i magasin. Jamen det er. Men det er bare fordi, at der er så er jeg så nu skal vi hen og finde de bukser, jeg har kigget på. Ikke fordi jeg skal købe det, men bare for at se, om de har min størrelse og sådan nogen. Så er vi inde i magasin, og jeg fandt de bukser, jeg ledte efter, som er her. De ser sådan her ud. De ser meget store ud. Jeg ved ikke, om man kan se det her. De ser meget store ud, og de er også virkelig lang. Det er lidt øv. Så er der selvfølgelig dem her i lys, men
Jeg synes bare, de her røde nogle, de er altså lidt federe. Men jeg tror altså bare, de vil være for store til mig. Det er lidt øv. Men ja. Der er ellers meget fedt tøj ellers. Sådan en her. Så fandt Niklas lige det her sted her. Og prøv lige at se. Fede læderjakker her. Nu skal han lige prøve en her. Ja, yeah, wow. Okay. Okay. Ej. Kan noget. Den er fed. Vil du have den? Over. Så køber jeg den til dig. Men der er også mange andre. Det er fandme en farlig butik, den her. Det er ligesom med mig og sko. Det er også bare farligt. Man ved aldrig, hvad man vil have. Gud. Ja, man kan tage sig af. Åh, så det bliver den er fed til sommer. Så er der både en lædervest og en læderjakke i en. Mm, det er til sommeren. Jakke om vinteren. Ja. Kan du sagt det? Er den, du vil have? Jo, tak. Ja. Så fik Musi her sin læderjakke. Ja. Og prøv lige at se, hvor fed den er. Altså, jeg ønsker næsten ikke at folde den ud. Så ja. Mm. Og det er en slags toårsdagsgave. Ja. Selvom at jeg har jo givet ham en lille gave, men... Ja, nu fik han lige en ekstra fra mig af. Ja. Så ja. Det kan jeg ikke. Tak til jer. Det var så lidt. Hør, hvor du er glad. Det er jeg. Dejligt. Ja. Så er vi tilbage. Så er vi tilbage til biffen igen. Biffmisbrug. Det der Unlimited, det skal udnyttes. Om det skal. Og den her gang har vi lidt flere snacks med. Jeg tog en Fanta i dag, og Niklas han tog en... Frossen kokjo og popcorn, og så... Pringles, så nu er der sgu hygge, og den her gang, der skal vi ind og se. Langt fra Anedammen. Ja. Så er vi lige kommet ud. Jeg ved ikke, hvor de kan høre os, men ja. Der er rigtig mange børn her, så ja. Men den var okay. Det var sådan, ja, begge dele ved det ikke. Det var meget sød. Men ja, nu tænker jeg, at vi vil rende ud og se, om vi kan finde et eller andet hyggeligt. Ja. Shoppe lidt rundt. Ja. Så er vi inde i Flying Tiger. Nu tænker vi at prøve at se, om vi kan finde søsterne Grene. Fordi at jeg mangler farver. Det er mit penalhus, det er væk. Men når jeg finder det, så finder jeg det. Men indtil videre, så mangler jeg farver. Ja. Så ja, og jeg ved, man kan få farver der. Så skal jeg jo også nå i normal skrådstræmata, og så købe de der hårde farver jo. Så. Ja. Okay, så nu er vi inde i Salling og på vej helt op på toppen for at tage billede af den smukke udsigt. Yep. For at se, om vi kan noget. Niklas til at smage ost. Jeg kan godt lide ost, men jeg er ikke lige til sådan en sur ostesmag. Jeg kan allerede lugte, hvor sur den er herfra. Så det er ikke lige så stærk ost, den er. Mm. Den er god. Lidt stærk ost. Den er godt god smag. Så er vi ved søstrene Grene, og håber på, at vi kan finde nogle farver til mig. Nu har vi fundet farver og en blyant. Nu mangler vi bare en blyantspidser. Ej, hvad er det herinde? Ej. Fedt lys, mand. Nå. Så er vi i normal. Jeg skal ind og købe hårfarve. Og som sagt, hvad det bliver for en hårfarve, det må I jo vente og se på mine næste videoer, men... Men I skal glæde jer, det bliver... Fabulous! Så lad os få shoppet! Nu er vi inde i Matas for at finde en... Afblejning, ja. Så... fordi at, det må de jo meget hjælpe med inde i normal. Vildt mærkeligt. Ja. Så ja. Jeg tænkte, hvis man var ordblind, og man ikke vidste, hvad en afblejning var. Altså, så typisk. Men jeg fik købt hårfarve, så nu mangler jeg bare afblejning. Så ja, så fik jeg både købt afblejning og sådan en her, der trækker farven ud. Så
lad os håbe, at, ja, at den kan trække så meget farve ud som muligt. Nu er vi på vej ned til et bubble tea-sted. Bubble tea? Yeah. Så ja, der er vi på vej hen til Så har vi fået bubble tea. Jeps. Og jeg fik en butterfly, et eller andet ting. Ja. Den ser i hvert fald sådan her ud, helt lilla. Fancy. Jeg fik noget her, tiger milk. Ja, den ser måske ikke lige så lækker ud. Den ser meget giftig ud. Ja, men lad os smage. Lad os først smage hinandens. Og så lad os smage vores egen efter. Klar? Ingen, det er bare for, jeg drikker hurtigt. Specielt. Og specielt ved dig. Jeg kan ikke beskrive smagen. Jo, rosiner. Smag af rosiner. Ja, jeg hader rosiner. Okay, 3, 2, 1, nu. Meget sød. Ja, okay. Og det skal altså lige siges, at det her, det er altså fraxikondi, og så den der sirup, der er i, som der er mixet sammen. Og jeg valgte så jordbær, så det er jordbær og fraxikondi mixet sammen. Ja. Den er meget, meget sød, den her. Altså, jeg kan godt lide den. Altså, min egen. Den smager 10 ud af 10. Nok en 8. Og det er altså herinde. Ja, me we takeaway. Så ja, nu går vi videre rundt i byen og kigger rundt. Så er det tid til aftensmad, og vi er på vej ind på street food. Så fik vi vores mad, og jeg bestilte denne lækre, lækre burger. Med nogle pommes frites og noget mayo og noget ketchup. Og her var ved Niklas, han bestilte nogle dumplings med nogle med grøntsager og nogle med kylling. Så ja, lige nu der er han på vej ind for at hente vores drikkevarer. Så ja. Og så har vi valgt at sætte plads udenfor. Det er meget dejligt køligt og... Ja. Så kommer Musi der med faxikondien. Man kunne desværre ikke få vand, så vi måtte tage faxikondi. Så det er også meget lækkert. Så ja. Det er billigt at købe helt kanden. Yep. Så nu vil vi tage i gang med at spise, og så tænker vi bare at gå ned til toget her bagefter, afhængig af hvornår vi er færdige med at spise. Måske gå lidt rundt, og så gå ned til toget. Så er vi blevet færdige med at spise, og det var mega lækkert. Det var rigtig lækkert, og altså, der var virkelig mange mennesker, synes jeg. Ja, det var virkelig mange. Ja, tak. Men ja, min yndlingsburger, så god. 10 ud af 10. Jeg har prøvet noget nyt. Jeg har prøvet dumplings-suppe. Yeah. Jeg har prøvet dumplings før, men altså, det var sådan en god spicy suppe. Og vi sad udenfor, det varme godt. 10 ud af 10. Ja. Så ja, nu er vi i Bruns Galleri igen. Ja. Ja, for egentlig at bare kigge lidt rundt. Ja, jeg led efter en orange hårfarve. Jeg valgte at droppe den over nettet, fordi at, det ville give sådan 300. Ja. Så jeg har bare taget den gule, og så altså jeg ved, at man kan købe en orange hårfarve i Bilka. Men jeg ved ikke, om man kan købe en i Kvickly, men jeg ved, at man kan i Bilka, fordi så mange af folk, der har fulgt med, så har jeg jo haft orange hår før. Så ja, jeg ved, at man kan købe den et sted. Yep. Så det er dem, der bruger penge på den, når det er, at man kan få den her. Ja. Så vi har bare købt den gule. Ja, så har vi lige været inde i H&M, og vi kender jo mig. Yep. Ja, så jeg sagde til hende, nok tøj og nok tøj, men nej. Hun sagde bare den sædvanlige replik. Stupid yourself. Vi kommer snart ind i sommermåneden, så jeg fandt lige nogle crop tops. Den ene her, det er med Wednesday, som I kan se, de er pakket sammen, så jeg vil helst ikke pakke dem ud. Og nummer to, hvis jeg kan folde den ud, den er med Mickey Mouse. Nummer 3 er med SL. Jeg synes, de var så cute, så dem bliver jeg simpelthen nødt til. Og nu rammer vi snart sommermåneden, så, så er det crop tops tid. Og så har jeg for øvrigt også tabt mig 5 kilo, så lige om snart, så er sommerkroppen der også til det. Så det er jo meget fedt. Og når jeg så vil se inde ved et piercingsted og købe den her navlepiercing. Jeg ved ikke lige, om man kan se den her. Det er sådan et ansigt på. Vi får altid taste-test, når vi er her. Det er super hygge. Det smager også mega godt.
Den er med peach. Og så en med strawberry and cream. Nu skal vi smage dem. Nu skal vi smage på en jordbær og en peach. Den har en meget kraftig, og man så må sige, is-tæ-agtig fornemmelse. Ja. Der er også mange, der siger, at den smager meget af de der sådan peaches, man kan få i hype. Så er der i chokoladen, så er der blandet lidt fløde i for at gøre chokoladen mere cremet. Og så er der en... Jeg får tanker direkte hen på jord, eller på rågrød med fløde med den her. Ja. Ja, det er faktisk rigtigt. Og 80. Velkommen, så er vi på barongen. Ja, vi er på barongen. Jeg håber, I kan høre os. Vi er med alle vores ting, eller alle mine ting. Ja, jeg har en taske. Ja, det bliver mest af det, det er mit. Så ja, og vores to, det er faktisk allerede. Så ja, nu går turen hjemad. Men det har sgu været en dejlig tur. Ja, det har det. Ja, så det kan vi jo godt gøre igen. Ja, tak. Ja, men der er egentlig ikke mere at filme, fordi... Vi er på vej tilbage til et hotel, og det er vi simpelthen, fordi at det tog, vi skulle med, det meldte lige over radioen, at der var en person på kørsel eller sådan noget imellem Skanderborg og Aarhus. Så toget er aflyst. Og de, så kører der togbusser, men det ved de ikke hvornår. Og det sidste tog, der kører i Fredericia, fordi vi skulle til Fredericia med et skift. Kører kl. 23. Ja, det sidste tog i Fredericia, det kører 23. Så ja. Så, og Niklas han skal på arbejde i morgen, så det er jo bare rigtig fedt. Så vi må tage tidligere sted i morgen, så godt som vi kan. Og så må vi bare skynde os hjem derefter. Det, vi er jo ikke så langt væk. Det er kun 2 timer væk. Så hvis vi bare tager afsted sådan der ved en halv 10, 11 eller sådan noget, så tror jeg faktisk godt, at vi kan nå hjem. Men ja, nu må vi tage dagen, som den kommer, og vi må tage i morgen, som den kommer. Så må vi jo se, om togene kører i morgen. Eller så må vi finde ud af en plan B der, hvis toget stadig ikke kører. Så må vi jo finde ud af, hvad vi så gør. Men vi ser frem til, at toget kører i morgen, og så må vi tage hjem i morgen, så tidligt som muligt. Men nu er vi på vej tilbage på et hotel. Jeg ved ikke, om det bliver cabin eller noget. Men ja, vi har ikke rigtig andre muligheder. Ellers så skal vi sove på Fredericia Banegård. Eller finde et hotel der. Men jeg tænker, så meget bøvl, for at vi alligevel ikke når hjem. Så kan vi lige så godt blive her. Statusopdatering. Vi er på Wake Up Hotel. I Aarhus. Ja. Og nu skal vi finde vores værelse. Det er ja. Cabin Hotel, de havde desværre ikke flere værelser, så ja. Og som I kan se, så er Ruben her også. Den har vi nok taget en drastisk drejning, men ender godt. Ja. Og så er han siddet og hjælpe med at bære vores ting. Selvfølgelig da. Ja. Er klar? Ja. Wow. Ej, det her værelse, det er faktisk meget pænere. Okay, hvordan? Okay, prøv lige at se. Det her værelse, det er meget pænere end det, vi så på, på Cabin Hotel. Det tror jeg, ja. Wow. Ej, det kan noget af det her. Prøv lige at se. Wow. Der er spejl. Så ja, vores nummer 2 hotel. Så er jeg lige blevet i gang med at spidse alle mine farver, så de er klar. Og jeg sidder også lige. Og her er jeg. Nå, jeg tror, det finder ud. Nå, det gør den også. Ja. Du finder faktisk. Hey YouTube. Ja, og jeg mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, 7. Det er status lige nu er, at jeg spiser farver. Ruben, han har lige været derude, og Niklas, han spiser slik. Det er det herfra. Jeg glæder jer forresten til næste vlog. Der kommer vi til at være meget mere sammen end den her vlog, så jeg tænker, at den her video den kommer ud før jeg skal på hotel med Ruben. Ja, så vi kan godt sige, at næste video det bliver med os to igen. Ja, det bliver, jeg tror ikke, at det bliver lavet nogle videoer i mellemtiden. Det bliver bedre end vejle.
videoen. Ej, vejlevideoen er også god, men den her, der kommer lidt mere content. Ja, og så glæder jeg til næste video. Vi kommer til at tage meget med til os to. Og jeg fik spidset min farver. Så status er, at mig og Ruben, vi vil tage op på den. Jeg håber ikke, at kursen er med. Undskyld, Kurs, men det er det bare pænt. Vi er på vej nu op på den øverste. Hvis vi kan. Jeg prøver at stande der. Så håber det burde kunne lade sig gøre. Så nu er vi op på den øverste i København, den gang for 2 år siden. Så. Ja. Jo, der skal noget. Ja, vi kommer op ad, det går en vej af det op. Det her, det bliver i hvert fald ikke sidste video fra mig og Clara. Hvad er en video, den kommende video? Der kommer til at også flere videoer i løbet af det her år. Og kun lige startet med 1. marts i dag. Masser af tid til nye videoer. Let's go. Så er vi i lobbyen, og nu vil vi lige lave en... Velkommen til Wake Up Hotel. Nu skal jeg vise frem i min lobby. Her har vi loungen, så vi kan se. Lounge er her, hvor man kan sidde. Der er faktisk plads til en masse tykker. Jeg har tænkt, at vi flere samlet med sine venner, som jeg ikke har, som vi kan se. Men udover det, så skal vi også se dig ind oppe, hvor vi har bygget på. Fordi det er ikke andet. Det er andet end bare trist på min side. Nå, men her er noget, der jeg troede var en lampe, men man håber bare lavet op. Jeg forstår ikke lige pointen. Hvorfor man vil ikke gå fra sin telefon her? Hvorfor nu skal du på toilet? Vil man ikke bare gå og sådan noget? Det tænker jeg, okay, jeg ved. Nå, og Aarhus City lige derude. Altså, kan jeg fortsætte ind i det her, så er det altså Aarhus City. Og det bliver fede spejle. Prøv lige at se, hvad jeg ser ud. Jeg er så smørtet, men jeg har også været op siden klokken 7:30. Hvornår står egentlig op? Klokken 9 eller sådan noget. Vi kan prøve den her. Du siger bare sådan lige ned. Og her har vi så receptionen. Hvor at man kan få noget snack og chips og sådan noget. Okay, så vi er i lobbyen nu. Igen. Og mig og Niklas, vi har besluttet os for at spise morgenmad her. Så vi lige får en forhåbentlig god afslutning i forhold til det, der skete i dag. Det var kaotisk. Ja, og så lad os håbe på, at vi kan tage toget i morgen. Og som I kan se, så er der faktisk mange lækre ting, man kan vælge imellem. Og så kun 95 kroner. Så ja. Så er jeg tilbage på hotellet, og Ruben han er taget hjem, ja, han er lige smuttet. Så ja, det var sgu også meget hyggeligt, at han lige kom forbi. Og så har vi fundet Nickelodeon, der bare kører. Så ja. Så nu tænker vi bare lige at sidde og... Bare chill. Ja, slappe lidt af. Så ja, men vi filmer jo videre igen i morgen i hvert fald, fordi vi skal jo lige vide, om vi overhovedet kan komme hjem igen, eller hvad vi skal gøre jo. Ja, så, vi finder, hvad vi gør. Det tænker jeg lige, at vil have med i bloggen, om vi nogensinde kommer hjem, eller om vi skal være her i flere måneder. Ej, der må finde en plan B så, men ja, jeg filmer videre, når det er. I får en status i morgen. Ja. Godmorgen, her fra Wake Up Hotel. Dag 3 i Aarhus. Vi er i hvert fald vågnet op. Og jeg har sovet mega godt. Ja, man har sovet udmærket. Mm. Så ja, og vi har fået trøjerne på. Måske skifter vi senere, fordi Niklas har også taget nogle trøjer på, som ligger derovre. Så måske skifter vi senere, men indtil videre så har vi taget dem her på. Og nu er vi til at ned, eller op, det ned. Ja. Nu er vi til at ned og spise morgenmad, og jeg skal selvfølgelig nok lige filme, så godt jeg kan. Mm. Så ja, og efter det, så tænker jeg, at vi finder ud af, hvornår togene kører, hvis de overhovedet kører. Vi skal nok ikke se plan B, men vi går ud fra, at de kører, så jeg giver status, når det er, at vi har fundet ud af, at togene kører. Og så går vi egentlig bare herop og pakker resten af vores ting og går ned mod banegården. Ja. Så ja. Så er der morgenmad, og jeg har taget noget rugbrød med noget løbestag og gurk og nogle sunde gulerodsboller
blødkogt æg og en croissant og æblejuice. Du tager skat. Rød smør. TV. Æg. Ja. Farvel til vores valser. Så vi er blevet færdige med at spise, og vi har fået hentet alle vores ting. Og nu er vi på vej ned for at tjekke ud. Og derefter ned på banegården for at se, hvordan togene ser ud, om vi kan komme hjem og så videre. Så vi giver opdatering, når vi er dernede. Så er vi i toget, så vi kan se ingen forsinkelser, og toget det kører. Så det er meget fedt. Så nu går turen egentlig bare hjem, og så tænker vi lige bare at slappe af og tage på arbejde. Og... ja, så men jeg vil bare sige tusind tak for, at I så med, og tusind tak for den her lille weekend. Ja, det var virkelig hyggeligt. Ja, det var faktisk okay. Det var okay hyggeligt, selvom vi havde en lille nat mere. Ja. Men så ses vi lige bare i næste video. Tusind tak, fordi I så med. Hej hej.